Niklas er klar i køkkenet med et par gode spørgsmål. Vi laver mad, vi er selvforsørgende med det meste af det. Mest om sommeren. Og så har vi lidt om vinteren. Vi kan selvforsørge med, ellers så stiller vi en børn. Vi laver mad til jer unge. Vi laver mad ude af huset. Og vi starter, når vi møder kl. 8. Så starter vi med at lave salater til ret, og så kl. 9:30, der starter vi med 10-bollerne, og efter kl. 10, der starter vi med frokosten. Kommer an på, hvad vi skal have at spise. Hvis det er noget, der kan klare sig efter kl. 10, så starter vi hjemme sent, så starter vi gerne med en 8:30-9. Jeg vil gerne præsentere Simon fra køkkenet. Hej. Hvordan er det at arbejde i køkkenet her? Det er fedt, det er sjovt, det er meget, at man skal skære ud og sætte længere. Hvordan ser din arbejdsdag ud? Jeg møder kvart i 8 hver dag, og går til 4. Fredag er jeg i skole, og så styrer jeg så køkkenet som en weekend med 10. Vi har snakket med de sociale og faglige medarbejdere på FSU. Vi stiller om til Jesper. Vi er nu her ved FSU, social medarbejder, og skal til at snakke med Lone. Hvilke borgere arbejder I med? Det kan være de borgere, som har nogle ønsker og blive bedre til noget, som et step på vejen videre ud mod arbejdsmarkedet. Mm-hmm. Hvad hjælper I borgerne med? Mange forskellige ting. Det kunne være, det kunne være at få lavet et CV. Det kunne være at få lavet en ansøgning til en uddannelse, man gerne vil optages på. Det kunne være at snakke med sagsbehandleren. Det kunne være at få lavet et budget. Det kunne være måske at snakke med en uddannelse og høre, hvilke adgangskrav der er. Det kunne være det er alt muligt mellem himmel og jord, skulle jeg sige. Hvad synes du om at arbejde her? Jeg synes, det er dejligt. Det er meget stor livskvalitet for mig at være her. Meget givende at være sammen med andre mennesker. Det at få lov til at give, men også få lov til at få noget for andre mennesker. Det giver mig rigtig, rigtig meget værd. Ja. Hvordan har I kontakt med jeres borgere? Det har vi ved at gå ud på de forskellige værksteder. Og det kunne også være, at vi holder et møde alene på Thomashavn. Ja. Det kunne også være, at vi deltog i møde sammen med sagsbehandlere. Eller ud på et uddannelsessted. Ja. At vi tog med dem i banken. Eller det kunne være, at vi tog hjem og hentede dem. Eller at vi tog hjem og besøgte dem. Okay. Jeg sidder her med Christina, som er social rådgiver og studerende. Og jeg vil gerne lige stille dig nogle spørgsmål. Hvad synes du om at være her? Jeg synes, det er rigtig rart. Jeg synes, det er nogle dejlige kollegaer, og altid glade, og jeg synes, det er nogle fantastiske kursister, der kommer herude. Masser af livsglæde og gå på mod. Kursister, er det et andet ord for nazister? Ej, jeg tror ikke helt, jeg vil sammenligne de to ting, men... Nej, jeg troede, at nazistiske soldater, de kom bare sådan et... Nej, en kursist, det er et andet ord for de borgere, der kommer herude på stedet. Det vil sige alle dem, der er rundt omkring på værkstederne, i køkkenet, og også for den sags skyld. Okay. Alle, der er her på stedet. Hvad er dine opgaver? Jamen, jeg har lidt af hvert. Jeg hjælper blandt andet Lone, som du interviewede før.
Og jeg hjælper også nogle af de andre, som der sidder derinde med de opgaver, de må engang måtte have. Og det kan være at ringe ud til borgerne, eller skrive til borgerne, og tage med dem ud, når de har brug for hjælp. Okay. Og tage med dem op på jobcentret. Okay. Det var så alt af fra vores sociale og rådgivere, studerende og sociale rådgivere. Tilbage til studiet. På Mental og Tankeværsted står Niklas klar med et interview. Hej, jeg hedder Niklas, og jeg vil gerne interviewe hende og Karsten for træværkstedet. Hvad laver I her? Jamen, vi laver mange ting her på træværkstedet. Vi laver en del af de her små spiredrivhus, som I kan se, der er nede bagved, som er blevet lidt af en succes. Så nu går vi og laver mange af. Så laver vi en del plantekasser, som vi har stående der. Og så skal vi i gang med at lave 13 lidt større plantekasser, der skal over til Hastrup Jernbanegade, der skal ned i Jernbanegade, vi er i gang med. Og dem kan I se, de er derovre. Og med så laver vi generelt alle mulige forskellige slags ting ud af træ her på værkstedet. Så har vi også en masse ude i byen, vi kører og laver for børnehaver og sådan noget. Så det er det, vi går og råder med. Hvad samarbejder I med her i værkstedet? Ja, vi samarbejder meget med mange af de andre afdelinger her i Faxe Sociale Udviklingscenter. Vi laver mange ting i det, vi laver på værkstedet, på træværkstedet og smedværkstedet. Det bliver solgt op i Café Gerne. Så på den måde hjælper vi meget her hjælper vi hinanden her, og vi laver også mange ting for andre rundt omkring. Så samarbejder har vi meget med børnehaver at gøre ude i byen. Så, men de fleste, mange af de ting, vi laver her på værkstedet, bliver solgt op i Café Gerne. Så I oplever også busopstedet? Ja, det skal vi måske til. Jeg har ikke fået svar på det endnu, men vi har givet pris på det i hvert fald. Så og det er nogen, der skal ud og stå ude på landet rundt omkring. Og de bliver bygget af sådan nogle dogfastfyrtræ. Så jeg tror, det bliver rigtig flot. Så jeg starter med at tegne op og regne en pris til kunden, og så siger kunden ja eller nej. Og hvis vi siger for ja, så går vi i gang med at få købt ind, og så går vi i gang med at bygge. Det er sådan, det plejer at foregå. Hvor lang tid er stedet her været her? Jeg har været på værkstedet her i 1,5 år, og det første år var jeg oppe på Kastriet, op på det gamle sundhedscenter, og der med møbler. Og så kom jeg ind på maskinværkstedet her, og jeg var primært maskinarbejde. Ude på nogle råskidt, så jeg har fået til opgave at tegne henholdsvis vægskure og vandavekasser. Så Det er deres arbejdsopgave ude der. det gør primært Henrik Willersen, der er tømrer og projektleder. Men jeg får også nogle gange nogle opgaver inden for smedjen, hvor jeg skal tage stilling til noget, og der er jo lidt forskelligt, hvem der er derinde. Det er så, at vi fælles om mange ting på hele værkstedet. Også der er tilknyttet træværkstedet. Hvad er I gang med her nu? Ja, det er som sagt en af råskifterne til huslægeskud i Faxe Kommune. Og det er så heldigt, så jeg er ude over med møbelteknik, der har teknisk tegneuddannelse. Jeg hedder byggetekniker. Og der er dertil en grundplan, jeg har tegnet over mit huslægeskud. Og det er den endelige arbejdstegn, kan man sige, og det er den råskitse. Jeg har lige lavet busser før, hej? Busopsted. Jeg mener, at der blev lavet nogen, men det er langt før min tid. Men vi kan altså lave nogle helt andre. Så det er det, vi måske skal i gang med. Vi er i licitation med andre værksteder, har jeg fået forståelse for. Hvad er I gang med lige nu? Lige nu vi har lavet 13 af de her trekant plantekasser i noget, der hedder Douglas-fyrtræ. Det vil sige, at det er meget harpingsholdigt træmateriale. Og det er mere præcis det her, vi arbejder i. Douglas-fyrtræ. Der er også lavet andre haveplantekasser. Så og bunden af vandfast krydsfinal, det står derovre bag ved rammen. Så det er det, vi er aktuelt lige er i gang med her nu. Så på smedværkstedet, kan vi sige, hvad laver I her? Vi går og laver lidt af ringer, kurvælder og laver nogle fodboldringer. På indbesværer, så går vi og
er jeg herude, og det er nødvendigt. Okay. Er det noget andet? Alt forfælde arbejde, det svejses og svedes og stage og alt sådan noget, hvor vi laver. På kontoret sidder Charlotte og har styr på alt. Vi prøvede at hylde hende ud af den. Lad os se, om det lykkes. Nu sidder jeg her og er i gang med at interviewe Charlotte. Hvad er din vigtigste opgave? Min vigtigste opgave, den er at sørge for at få sendt fakturer ud af huset for alle de opgaver, vi har, og få betalt alle regningerne, så vi har brændstof på bilerne og lys i lamperne og hvad der ellers måtte komme. Alle leverandørerne af de forskellige produkter, vi køber. Er du mest til Apple eller HTC? Der er mest til Apple. Hvorfor? Det er fordi, jeg bruger det privat, så det synes jeg er nemmest. Hvad farve vingummibamser kan du godt lide? Jeg kan godt lide de hvide. Er der ikke nogen? Jo, der er nogen, der er helt hvide. Hvad er der i skraldespanden i dag? I min skraldespand? For eksempel? Der er kun papir. Hvad så du i går i TV? Der så jeg kontant vedrørende reklamationer på elcykler. Hvad fik du i går til aften på? Der fik jeg burger. Hvis nu du skulle være en sanger, hvilken sanger ville du så være? Siger du til en, der er hamrende musikalsk? Det er et forkert spørgsmål. Jeg hører aldrig musik. Det er rigtigt. Okay. Jeg hører aldrig musik.